Andreas Helstrand, i dag har I så offentligt erkendt, at den måde, man ser heste blive behandlet på i Operation X-programmet, ikke er i orden. Hvornår har du indset, at der er problemer med jeres håndtering af heste? Jamen, først og fremmest så har jeg først set det her i dag, Operation X, og det gør selvfølgelig meget, meget stort indtryk på mig. Og det, som de her eksperter de udtaler sig om, med dårlig ridning osv., det kan jeg sagtens forstå, og det ville jeg også selv have gjort. Og jeg lægger mig fladt ned over, at det må og skal ikke forekomme hos os. Vi skal være best in class hele vejen rundt, og det har vi ikke været i det her tilfælde her. Vi har simpelthen ikke været skarpe nok rent fagligt til at holde styr på alle tropperne her. Vi rider 350 heste hver dag, cirka 10.000 rideture. Det er rigtig mange på en måned. Og vi laver fejl, og det er der også sket her, og det kan jeg kun beklage. Men vil det sige, at det så først er i dag, det er gået op for dig, at I har problemer med jeres håndtering af heste? Jeg har først set den her udsendelse i dag. Det har været under opsejling i lang tid. 10 måneder er det siden, at Operation X optog det her. Vi har slet ikke den kultur ifølge os selv op hos os. Vi rider som sagt de der 350 heste hver dag, og vi har 3 ejendomme. Vi har selvfølgelig set det, vi har set i dag, og det tager vi stærkt afstand fra. Men vi har et åbent sted, hvor der kommer rigtig, rigtig mange mennesker, mange dyrlæger blandt andet, som kommer forbi og ser det her sted. Så det er ikke en kultur, som jeg vil sige, jeg genkender overhovedet. Altså jeg vil så lige sige, at vi har jo forvist vores optagelser, eller Operation X har, for nogle forskellige eksperter her. Blandt en hollandsk hestedyrlæge, der er kendt for sit arbejde med heste, som bliver skadet af træning. Hun siger, det er en kultur. Det er virkelig en fabrik. De træner heste så hurtigt de kan, og heste skal være under kontrol, og de skal gøre, som der bliver sagt. Det er dyremishandling, siger hun. Men hun siger jo altså, at det her, det ligner en kultur. Ja, altså det kan man godt se, når man ser det her korte program her, at det ser sådan ud. Det er klart, at jeg kigger også ind af med det samme, og vi har så sent som i dag haft alle vores over 100 medarbejdere til at sidde og se den her udsendelse sammen, netop fordi vi vil rigtig gerne have, at vores medarbejdere de skal komme til os, hvor vi har 30 beridere og 30 grooms, som alle sammen burde og skal komme til mig eller ledelsen over, at hvis de ser, at der foregår noget, så skal der gøres noget ved det. Vi har simpelthen været for langt fra det, og det kan jeg kun beklage. Men herfra, der skal også siges, at der er gjort rigtig, rigtig meget over de sidste 10 måneder på mange, mange forbedringer. Så det kommer og skal ikke ske. Det kommer ikke til at ske hos os. Men nu er jeg bare lidt forvirret, fordi at hvis du siger, at du har set de her optagelser i dag, og det er i dag, det er gået op for dig, at I har et problem. Hvorfor har I så arbejdet med det her i 10 måneder? Altså har du i længere tid været klar over, at der var et problem? Vi er jo selvfølgelig blevet gjort opmærksom på det for 10 måneder siden, at vi løb alle vores procedurer igennem og sagde, hvad er det, og hvad kan vi gøre bedre? Det har vi så arbejdet på, men at se det i en kortere sekvens som i dag, det kommer selvfølgelig meget, meget bag på mig, at det var så grelt, fordi det er det ikke længere, men det er selvfølgelig noget, jeg er chokeret over. Men du siger så, at i dag har I indkaldt medarbejderne, og de er jo rigtig mange medarbejdere, I har, som man kan se på optagelserne her, så er det rimelig indarbejdet i nogle af dem, at man for eksempel skal skjule sporesår. Der er en, der siger, det har de alle sammen. Hvad vil I gøre for at komme det her problem, og de mange medarbejdere, som til synligheden har misforstået, hvordan heste skal behandles, hvad vil I gøre for at komme det til livs? Det vi har gjort, det er, at vi holder blandt andet hver 14. dag, er der rutinetjek af 350 heste, hvor alle heste bliver kigget i munden, på siderne, for sporer, for pisk, for alting. Og så sent som i går var der en runde, og der var ikke en eneste anmærkning på nogen af hestene, og det skal og må ikke forekomme på et sted som Helstrand Dressage. Lød det altså fra Andreas Helstrand. Tak skal du have. Og du kan se hele Operation X-programmet her på kanalen kl. 20, og allerede